Dag og velkommen til Koks Landbrugsforvaltning. I dag vil jeg lige præsentere ejendommen og mig selv lidt og se nogle maskiner og lidt dyr og eventuelt nogle marker. Så følg med. Og ja, gården her, den hedder egentlig Svegbjerggården, men jeg kalder den mere for Bjernrup Gods. Og vi driver i øjeblikket omkring 1200-1300 hektar økologisk, og vi mælker omkring 500 køer. Ja, hvis vi starter ind i maskinhuset, så er det nok nemt at se, at vi hovedsageligt kører Fendt. Som vi kan se her, den nyeste traktor vi har, det er en Fendt 936. Og her har vi en mere. Så har vi også en Fendt 724 Gen 6. Den blander hovedsageligt foder. Med frontlæsser selvfølgelig. Så har vi en Fendt 828. Jeg har lige fået helt ny motor. Og herude der holder vores Fendt 27 hovedsageligt til transport og mindre frontlæsseropgaver. Og i vores andet maskinhus, der holder den store Fendt 942. Og ja, den står selvfølgelig for de store opgaver, køre gylde og skårlæg og så videre. I vores kviestal. Her har vi alle kvierne hjemme på gården. Der har tidligere været tre Leli-robotter i det rum her. Men nu går der kun kvier herhjemme. Og dem er der rigeligt, ja. Vi har i øjeblikket dyr på tre forskellige ejendomme. Den her hjemme med kvier og de store kalde. Så selvfølgelig vores malkstal. Og til sidst en stal mere på en ejendom, hvor vi har goldkøer og drægtige kvier gående. Så er vi over på nummer 2 ejendom. Her har vi drægtige kvier gående og vores goldkører. Der er også lidt maskineri herover, en Deutz 606 til at køre fra fodervognen. Og så bliver fyldt op af en New Holland 8260. Det er den bedste traktor vi har. Og her har vi et lille afsnit med nogle kalde eller små kvier. Så kan vi lige se vores to mælketanke. Den lille på 20.000 og den store på 40.000 liter. Her har vi fire bokse, hvor de kan kalve i og sygeboks. Og til sidst nede i enden har vi en boks med dem, der har kaldet. Og eventuelt dem, der er dårligt gående. Vi så går ind mod vores malkestal. Kommer vi ind i tankrummet. Og her ser vi vores malkstal. Det er en 2x20. Så kommer vi så til alle dyrene. Der går lige omkring 470. Ind i stallen. 280 på den store side og resten på den lille. Selve stallen blev bygget i 2008, og vi har overtaget den i 2011. Og siden da har vi forlænget stallen og bygget både kældningsafsnittet og den nye kaldestal til. Som man kan se, hænger der fem store ventilatorer på den store side, og vi har tre på den lille side. Hvis vi så går op til kaldestallen, den stod færdig, som man kan se her, i 2020,
slutningen af året. Og her har vi alle vores kalve. De starter ud i en enkel boks. Og efter når de så er gamle nok og har lært at drikke af en skål, kommer de over i fællesbokse. Af fællesboksene, dem har vi 28 af. Og der kan gå op mod, skal jeg tænke mig om, omkring 150-200 kalde herinde samtidig i alt. Her går de 5 kalde sammen, og der går de 3 måneder cirka. Og mælk, der får de 2,5-3 liter to gange om dagen. Som sagt, vores 942. Her har vi også vores gyllevogn. En stupar. En af vores 2 seksfurede kunplov. Og en ringel og en stril. Men det er ikke så vigtigt, det er den her, vi skal ind i. Nu ser vi, om den er låst. Nej.